Godmorgen alle sammen, og velkommen til Brøndby Mastercast i Elitecamp 2022. Har I glædet jer? Ja! Fedt. Vi er trænerteamet, og alle omkring Brøndby har glædet sig helt vildt til at tage imod jer og give jer den bedste uge, hvor I skal opleve, hvad Brøndby Mastercast er for en størrelse. I skal leve som professionelle i en hel uge og mærke, hvad det vil sige at træne et par gange om dagen og hvile og lære en masse ting. Glæder jer til det? Jeg var tjekke over, der trænede jeg rigtig, rigtig meget. Jeg havde lyst til at forbedre mig, så jeg havde lyst til at træne. Og det var vigtigt for mig dengang. Det kræver selvfølgelig, at man virkelig ved det her, altså, og man virkelig vil bruge alle de timer, man skal bruge på det, og man virkelig giver sig fuldt ud på træningsbanen og ind i styrken, og med, ja, man virkelig har viljen og modet til at gå hele vejen. Hvor mange af jer kender Kvistgaard? Ja! Ah, det gør I alle sammen. Og vi vil jo rigtig gerne have, at der er nogle af jer, der på et tidspunkt, at det kan blive jeres tur, så I kan komme ind og opleve, hvordan det er at spille derinde. Så arbejde hårdt med det, sørg for at være gode kammerater og komme ud og lade være med at sidde inde og bruge al den tid på iPad. Det er mit bedste råd til jer. Jeg vil ønske jer en fortsat god dag og fortsat held og lykke med jeres videre fodboldliv.